Hvad har du fanget der? Det er en blank laks, som er næsten lige stedt op i Varde Å. Den her er på lige godt 90 cm, lige knap 8 kilo. Det er en dejlig fisk. Det er, hvis man er laksefisker, så er det sådan nogle forårsfisk som dem her, man allerhelst vil have. Det er jo dag, sæsonen starter, så det, de har ligget og ventet på, at de får lov at komme ud og fiske i dag. Hvordan kan det være, at de har fået øjnene op for fiskene her i Varde Å? Jamen, det er jo fordi, der går nogle fantastisk store laks, som vi selv lige har set, så er der blevet taget ind på 91 cm. Det er jo derfor, de kommer. Det er fordi, man kan fange en helt, helt stor laks. Og der er det unikt her i Varde. Jamen, for en rigtig laksefisker er det jo sådan et eller andet, man har gået i vente på i lang tid, ikke? Og kommer afsted hjemmefra sammen med rødderne og komme ud i naturen, ikke? Og så forhåbentlig fange laks. Nu skal I ikke rose så meget for mig, fordi det er også, der skal høre på om hele sæsonen. Jo, så. Når man som løsfisker får sådan en her på krogen, så står man sådan stille og roligt med en puls på 70. Og så er man oppe på 200 i løbet af cirka 2,5 sekunder. Og så står man sådan og sitrer lidt, mens man fighter sådan en fisk her. Og den her tog cirka 20 minutter at få i land. Så der har man en rimelig høj puls, ikke? Og så når man først har fået den land, så har man en ualmindelig dejlig afslappet fornemmelse.